I dag er det sådan en fætter, jeg har med. Hør lige den lyd her. Hvis ikke man tisser i bukserne, når man hører den, så er man fandme sej. Den her popcorn er en Kral Arms, den billigste popcorn, jeg overhovedet kunne finde, som jeg, den skal bare have nogle tæsk, rent usagt, og det er ikke en, jeg vil være øm over. Den skal med mig ud i kajak på havjagt her til efteråret, og vi må se, hvor længe den holder. Men i dag har jeg udstyret den med et lille, hvad hedder det, et lille rødpunktsigte her fra Sightmark. Det er den, der hedder Minishot M-spec. Som I kan se, så kan den monteres rimelig lavt herpå. Man kan bruge den på pistol, man kan bruge den på haglgevær. Og når man køber den, så medfølger der faktisk også en forhøjer, så man kan skrue den ovenpå, så man faktisk, hvis man vil have den på en riffel, så får man den op i den højde, som ens almindelige kikkert på riflen vil sidde på. Så og det er et rigtig fint lille rødpunktsigte, det her. Nu vil jeg prøve det, både for at teste det her, og så har jeg et par blokke med gelatine. Og der vil jeg prøve at se forskellen på de største hagl, man må bruge i Danmark. Etterhagl her, de er 4 mm. Det er de største tilladte i sådan en som den her. Jeg ved ikke, om der står på, hvor mange der er i. Nej, det står der ikke her på. Men det er en almindelig 70 mm i længden. Så har jeg en patron med toerhagl. Så de er en lille smule mindre, men det er så en magnumpatron. Og så vil jeg prøve at sammenligne dem med to. Her er det størrelse 6 hagl. Det vil sige, de er meget mindre end almindelig en, og igen en størrelse 6 hagl i en magnum. Bare for at se forskel på de store havl, 1'er og 2'er havl, hvor langt trænger de ind i blokken i forhold til de små her med 6'er havl, som der er sådan noget, man typisk vil anvende til små fugle som duer og lignende. Nu skal jeg bare lige have min hund heroppe i sikkerhed. Indi! Kom! Nå, på med nogle høreværn. Vi har tændt på det her. Nu er der rimelig meget sol i dag, så jeg skulle lige have skruet lidt op for intensiteten her. De to første patroner, jeg putter i her, det er den første her, det er, jeg vil sige, det er den, vi kommer til at skyde til sidst. Det er en toer, og bagefter en etter. Er det klar? Sådan. Det var første skud. De trængte næsten igennem gelatineblokken, et af havlene. Nu prøver vi at se. Det her, det er så to af havlen, men det er sådan en magnumpatron i stedet for. Er klar? Super. Nu har jeg sat en ny blok ud, og nu prøver vi så to skud her med en 32 grams størrelse 6 havl, en almindelig patron og en 28 grams magnum patron, også i størrelse 6 havl. Og det er magnum først. Lige kom.
efter det, ikke? Det var godt. Og jeg skal lige tjekke, at slow-motion-kameraet er klar. Sådan der. Klar. Så kan vi godt smide dem her. Havlgeværet er tømt. Der er ikke mere i nu. Nu går vi lige ned og kigger på den sidste skydeskive her. Og egentlig han nyder bare at komme ud og løbe en tur her. Han er ved at være en gammel hund. Han kan ikke rigtig holde til det mere. Han er dernede. Som man tydeligt kan se, så har havlen absolut ikke trængt så langt igennem blokken her, sammenlignet med den anden, på grund af at havlen er mindre. Men til gengæld er der mange flere havl i. Og se her, der er de cirka trængt halvvejs igennem. Det kan se meget tydeligt her. Cirka halvt ind i blokken. Hvor den anden da, der var de nået cirka hertil alle sammen. Så de større og tungere havl har selvfølgelig noget bedre gennemtrængningsvirkning. Der er så et heroppe i toppen, der er kommet næsten igennem. Men jeg tror, det er, fordi det først er gået ind i blokken herhen. De kom lidt skrå ovenfra. Men ellers er det jo ret tydeligt, at cirka lige under halvvejs ind i blokken er de kun nået. Her ser vi tydeligt, hvor langt havlen er trængt ind, selvom der er nogle enkelte. Det er måske en, sådan som det her kunne godt tyde på, det kommer lidt skrå ned fra, det er en, der har ramt jorden og rekurseret. Hvor de andre, de stort set er her ved alle sammen. På den anden blok kan vi tydeligt se, jamen der er de kun nået en tredjedel ind i blokken. Og her er de nået tre fjerdedel ind i blokken. Og det er fra samme afstand. Sådan en pumpgun som den her, den er ikke særlig populær i Danmark til jagt. Langt de fleste bruger over under, der kan indeholde to patroner, hvor man har to løb ovenover hinanden, knækker geværet, eller bøssen, putter to patroner i. Og grunden til det er, at sådan en pumpgun som den her, eller en halvautomatisk, der selv repeterer og lader, når man skyder, den har et magasin hernede under, hvor man kan proppe patroner i, alt efter længden på magasinet og hvad det er for nogle patroner, så kan man have måske 6 eller 8. Men i Danmark, hvis man skal bruge det til jagt, så må det kun kunne indeholde to patroner. Det vil sige, det må kunne indeholde en patron i magasinet og en i kammeret, altså i løbet. Og så giver det ligesom ikke rigtig nogen mening at have sådan et her. De eneste tidspunkter, hvor det giver mening, det er for eksempel, hvis du lægger et skjul, som for eksempel på gåsejagt, eller du ligger i en jagtpram, der er der ikke altid plads til, at man kan knække geværet og putte i. Der er man sådan lidt som det her. Der kan du meget lettere, når du ligger i skjul, så kan du lige putte en ny patron i, når du har brugt en. Thank you.